jeg dør så igen. Hvad laver du? Jamen, jeg dør jo tydeligvis. Jamen, hvordan? Midtgaard, hvor er du? Det ved jeg virkelig ikke. Jeg får Er der en i basen, jeg kan teleporte til? Du døde sgu da bare lige nede i basen, gjorde du ikke det? Jo, det gjorde. Jeg er i basen. Hvem er det, der skyder? Ja, det er mig, der er PvP her, eller jeg har en player med heroppe. Ja, det var ham, jeg skød før jo. Ja, jeg er sådan ordentligt low lige nu. Stykkel, kan du lige skyde ham? Jeg er ikke nærheden, jeg er på basen nu. Hvem er det, der er ved siden af mig? Det er mig. Okay, han står heroppe bag ved sin væg. Jeg kommer tilbage, det var der, jeg skød ham jo. Ja. Men han har fuld gear på nu. Ja, det havde han også før. Hvad sker der for building privileges? Er det ham der sidder med fuld gear? Hvor er du henne, Daniel? Jeg står lige nede ved hans væg, hvor du skød ham før. Er det dig, der står sådan med hjelm på og sådan noget? Ja, jeg har hjelm på, men jeg er nøgen ellers. Jeg har hjelm og en chestplate og road signs. Jeg kommer over, så dræber vi ham. Ja. Jeg er lige bag dig. Nå, du fandt hans våben, eller hvad? Nej, jeg havde selv et våben med. Nå, jeg kunne ikke finde hans våben, nemlig. Hvordan var det? Fik vi fat i C4'erne, eller hvad, Stykkel? Ja, jeg har 1-4 med dem. Ah, okay. Jeg tror stadig, jeg havde 5 på mig, da jeg døde. Nå, det vidste jeg ikke. Jeg troede, I sagde, at der var 1-4. Nej, det går nok. Nå, okay. Det var sådan, det til ham, det var. Bare for at være vild. Den har han sådan også. Jeg har sendt en teleport til Jabba. Har du? Jeg kunne fandme godt tænke mig at vide, hvad det er, jeg dør af. Han ser ikke mig med God, jeg nåede ikke at tage den, bare sådan en ny. Han er uden for sin væg. Er han ikke? Jo, det lød sådan. Ja, han er uden for sin væg. Ja, han løber kraftigt med derovre. Okay, jeg pusher ham. Han ved kun, der er en. Han tror kun, der er en. Den kan jeg teleporte sig. Nope. Nope, vi er begge to blevet ramt. Midtgaard, jeg kan ikke se ham herude. Jo, jeg ser ham. Jeg ser, hvor jeg er på maps i stedet. Hvor? Stop på bug. Jeg har headshot. Nå, det var vores gamle base. Der. Sådan. Den er altså vild nok, den der assault rifle der. Ja, bare tabfire i vildskab. Ja, præcis. Jeg tror også, jeg skal til at rende rundt med den. Oh shit, der er en til. Det er wood. Det er wood. Det er wood. Det er fucking meget wood, der. Løb, faggots! Jeg blev ring. Du er headshotter, mand. Ja, det var wood med bolt rifle. Nu kom ham der Gamma også på. Jeg synes snart, du hører to rundt derinde, fordi jeg tror, jeg har været inde til ham der gammel der, og sagt hallo. Du er grineren. Fuck, Ja, jeg jeg har ingen skide mere, mand. har ikke engang noget at loot dem. Nå, hvad gør jeg så? Jeg har ikke æde noget uden at dø. Du skal ikke æde råt kød, mand. Nej, men det gør jeg heller ikke. Det er de der cooked pork, der jeg æder. Ja, okay. Du kan ikke tåle Det var bare det du havde på dig, da du døde før, det var sådan... raw pork. Jamen, jeg havde kommet til at tage noget forkert. Holy fuck, jeg blev rigtig wood, mand. Han er så vild, han er. Jeg går aldrig nogensinde derop igen. Sindssyg, mand. Kommer du væk, Daniel? Vi skal bare fight med wood, det er sådan, vi bliver bedre til at spille det her. Jeg er en af stykken. Jeg har ået raket lige med mit ansigt, mand. Det gør jeg også. Jeg slået i skød om, så kunne jeg bare se, det var det, han stod med i hånden. Okay, rip. 2 sekunder. Kan I lige være stille? Sindssygt.